Som siger, kender man også Anders Aagaard. Han er nemlig nogle gange tit ofte fast kok i Godmorgen Danmark. Nemlig. Og nu skal du se, han er inde og lave lækre spare ribs, og i den forbindelse en lille opsang til os alle, der køber færdiglavede varer i supermarkedet. Og du er ikke den store fan af de der færdige nogen, man køber, der ligger i køledisken? Ja, det er frikadeller, eller fiskfrikadeller, eller sådan noget der. Man skal lave sådan noget selv. Mm. Man skal lave det selv. Eller er du typen, der står og konkurrerer selv? Det gør jeg. Også helt fra bunden? Ja, det gør jeg. Mayonnaisen fra bunden? Jamen, ikke mayonnaisen fra bunden, fordi det smager for meget olie, synes jeg. Jeg kan bedre lide det i pose. Det er lidt for massivt, synes jeg. Men, det synes jeg, men ellers ja. Det gør vi. Mad fra bunden. Ja. Og hvad med ungerne? De er også interesseret i at lave mad, eller? Ja, det synes jeg. Især min datter, ikke? Ja. Ja. Det er bare om at slippe det med. Bare om at gøre det. Præcis, og der er ikke noget bedre end, at det er lidt svært i hverdagen, ikke? At have tid til det, men i weekenden at bruge timer på at lave mad, og man er halvfuld inden det man skal spise. Det gør du ikke, og er det så kan... dame, der laver i hverdagen? Det er sådan noget. Ja, men det er jo det, er jo der, vi har tid jo. På en dag som i dag, må man sige, sådan må det jo være. Men Andersen siger jo, at det går sgu ikke. Man skal simpelthen lave tingene fra bunden. Jamen, det skal man. De smager også bedre. Ja, man skylder det. Man skylder sine børn det. Men så lad os lige prøve at rulle klippet 10 sekunder videre, altså frem, fordi ofif til Anders Aagaard lyder, altså oplysninger til folk, der er uheldige i fjernsynet, lyder. Husk, Anders Aagaard, at følge dine egne råd, specielt hvis der ikke er gået mere end 10 sekunder, siden du selv har givet dem. Man skal lave sådan noget selv. Mm. Og det tager altså ikke så lang tid. Hvad synes I om det, Norge? Kampben. Ja. Det der marinade der, wow. Ja, hvad var det, det var? Der er de to fætter her, jeg har også snydt lidt, ikke? Nej. En black bean sauce. Nej. Og en hoisin sauce. Mm. Og nu spurgte Puk mig før, hvad er det der i? Dybest set, det ved jeg sgu ikke. En numre. Ja, der er masser af en numre. Faktisk skal jeg sige, hvad der er, fordi hvis man vil lave den selv fra bunden, og den kan vi også sende ud til Anders Aagaard, man kan lige optage natholdet nu, sætte den på pause på boksen, tage et billede, hænge det her op på køleskabet, så har man hjemmelavet hoisin sauce. Vi har fundet den på Jan. Med to hænder, .dk. Mm-hmm. Hvis man ikke vil følge opskriften her og lave en Anders Aagaard, så kan jeg sige, at han kan købe den hos Le Comquee. Det havde han vist også gjort, havde 300, jo, præcis. 397 gram er der i, og det koster 28 kroner. Nå. Ja. Men Jan, eller Anders, her er opskriften for jan.dk. Det er bare en af hænden, simpelthen.